De fylder 50 i år. Det er vi utroligt stolte over. De har flere end 4.000 byggerier i bagagen. De går forrest på bæredygtige tiltag i byggeriet og har fremtidssikret forretningen på en særlig måde. Nemlig et medejerskab. Et medejerskab, som ikke bare er til nogle få særligt udvalgte personer, men rent faktisk til alle funktionærer ansatte medarbejdere i Gråkær.